er PVJ minus mellemrum på høje. Hvad er der kraftedet med nu, mand? Du skal huske, der er mellemrum efter minus. Imag PVJ, jeg sender dig på snap. Du skal huske den mellemrum der. Ej, det er left the party. Der er ikke minus, Andreas. Der kunne man til underscore by dig. Det er sgu da ikke underscore, det er minus. For fanden, mand. Jamen så kig på mobilen. Års. Så. Hvordan? Hvad skete der? Hvad? Jeg kommer ind igen, jeg gik bare lige ud af spørgsmålet. Nå, okay. Ja. Yeah. Jeg kommer ind. Bye. Bye. Minu, hvad laver jeg nu så? Ja, ja. Aslak, snak lige om Minu kan høre dig. Så er jeg tilbage. Ej, det er så lidt pinligt, Kasper. Mm. Jeg er live på YouTube. Så kan Minu se med. Ja. Ja, hvad fanden skal jeg lave nu? Andreas. Hvad? Okay, er du stadig inde i den der server? Hvad for en? Er I klar, drenge? Jeg går ind i banen. Ja. Jeg er snart klar. Jeg skal lige vise min menu. Eller jeg skal lige vise min bane til menu. Menu, jeg skal lige vise dig en ordentlig god 6-plan. Sådan. Hvad fuck, det var ikke den her bane, jeg har bedt om. Men nu ser du mig lige nu. Nå, han er jo muted også. Hvorfor? Øj, for satan da. Hallo, alle dem på YouTube, kan de også høre os? Ja. Præcis. Nej. Hvor mange ser med? Det er kun Minu. Håber jeg. Minu, det lille bøssekage. Ej. Ej, det var for sjovt. Ej, du kan ikke sige noget. Minu, han er så noob, ikke? Okay, jeg er inde. Fanden ordner jeg sådan nogle ting, mand. Hvorfor kan jeg ikke smadre en s... What the fuck? Ej, jeg kan ikke smadre den her. No. Det gør lidt, ja. Hvem end der har smidt den?
Men nu ser du mig lige nu. Aslak. Kom lige over til mig. Okay. Prøv lige at smadre den her blok her. Jeg kan ikke smadre den. Jeg har fået noget på mig. Ja, okay, det er derfor. Ja. Fuck, det er fedt, vi har fået... Nej, Aslak. Har du lavet farm? Else og Frederik. Er det dig, eller er det Frederik? Det er mig. Godt, Aslak. Kan vi smide dyr en dag? Alt det der, jeg har doteret, det er fucking lige meget nu. Funke til at spille med, for han er ligeglad med at tutere. Jeg får sådan helt stress, altså bare man ved, hvor det er i det mindste. Det er også for at tjene. Oh my god, jeg kunne heller ikke mine noget. Hvad som et fuck. Andreas, kommer du ind? Ja, jeg skal lige mine noget obsidian. Du er jo ikke inde i banen. Ja, ja. Hvad? Tror I, at man kan købe Minecraft på mobil og så spille sammen? Nej. Men nu? Kigger du på lige nu? Ja. Hvad laver jeg så? Hvor meget obsidian, så har vi en. Hvad? Du er ved noget lave her. Ja. Okay, er vi klar med nu? Nå, han smuttede sgu. Andreas, spiller du ikke i vores bane? Nej. Jo. Gør du ikke det? Hvorfor ser du, at jeg smuttede? Nej, det er fordi den smuttede, jeg skulle ellers lave enderfarm ting. Eller ender, jeg skulle ellers dræbe en enderman. Så du gider ikke spille mere, Andreas? Jo, om lidt. For fanden. Satans mand. 100 kroner tror jeg. Minecraft ligger. Hvad? Jeg tjekker hvor meget PlayStation Plus koster. Det du meget. Kan få det på. Du kan få det på 60 om måneden tror jeg. Og så kan du så også købe den helt dyre. Jeg har den helt dyre. Jeg køber aldrig den dyre, fordi jeg køber en måned og så har jeg sådan 2 måneder. Fuck, jeg er lort til at lave sådan nogle ting. Ja, du er. Jeg håber ikke, der er nogen, der kigger nu. Hvad for en skal jeg så vælge, altså? Der er alt muligt. Tag den i midten, synes jeg. Jamen, det ved jeg heller ikke. Hvad er det for en? Der er jo, tag den billige, så kan du lige prøve det. Du kan få fucking mange billige ting.
Okay. Aslak, har du mig? Og for satan der, hvor fanden er den nu? Fik du det på dig? Nå, okay. Har vi meget jord egentlig? Jeg laver lige... Jamen, bare smid det i kisten. Jordkisten. Okay, bare smid det. Jeg kommer hen og ender det. Prøv at jeg er i gang med at lave indre. Kan du ikke smide det i en stak? Det er til indreportalen. Lad den blive der, fordi så bygger vi indreportalen her. Hallo Andreas. Hvad? Men du har bare aldrig fundet GTA'en siden Nå, kom, vi kigger på Indop. Skal vi ikke lige lave sådan en først? Vi har ikke engang nogen form, når jeg tænker over det. Hundene, de dræbte dem fem år. Hallo, hvad fanden sker der? Nå. Der var ingen Nether Fortress. Okay. Ej, det er scary at være her, det kan jeg fandme godt sige dig. Så kom, så kom, så kom, så kom. Nå, gider han ikke? Interessant. Så kom, så kom. Udvider bare lidt. Oj, mand. Åh, for satan, der spiste nu bare. Så kom, så kom. Tør du ikke? Så fast! Nej, jeg gider ikke mere. Ej, lige den sidste, så kom. Sådan der, prøv lige at se vores... Hvad? Hogwarts bane, den var blevet så stor. Ja, vi starter med at slå en anden ihjel for at få plads. Satans. Det var fordi der sprang creeper, så satte jeg bare der. Men hvis ikke navn, nah. Stop med det der live ting.